Bevis for differential- og integralregningens hovedsætning. Hvis vi lader f være en kontinueret funktion på a, b, altså mellem a og b, som opfylder, at f af x er større eller lig med 0 for alle x-værdierne, der hører til imellem a og b, altså det vil sige, at grafen er sammenhængende og ligger over x-aksen. Arealet af det graverede område, det er a af x, hvor a er funktionen f's arealfunktion. Store A af A er lig med 0, mens A af B, det er hele området under grafen, som begrænset af grafen f, altså de to x-aksen og de to lodrette linjer med ligningerne a lige x og b. X lige a og x lige b. Sætningen lyder således: arealfunktionen A er differentiabel med differentialkvotienten store A mærke x er lige med f af x. Og arealet af hele punktmængden store A af B er lige med store f af b minus store f af a, hvor store f er en vilkårlig stamfunktion til lille f. En funktion f er en differentiabel funktion, hvis brøken s er lige med f af x plus delta x minus f af x over delta x har en grænseværdi for x går mod 0. Grænseværdien kaldes differentialkvotienten eller f mærke x. Hvis den er differentiabel, gælder det således, at f af x plus delta x minus f af x over delta x går mod f mærke x, når delta x går mod 0. For at bevise sætningen skal man altså vise, at store A af x plus delta x minus store A af x over delta x går mod f af x, når delta x går med 0. Sætningen vises for f voksne og x plus delta x til højre for x. Her kan man så se, at areal under grafen fra a til x er lig med a af x. Arealet under grafen fra a til x plus delta x er lig med a af x plus delta x. Arealet af det skraverede er så a af x plus delta x minus a af x. Altså man trækker de to arealer fra hinanden. Og arealet af det lille rektangel er lig med f af x gange delta x, hvor man ganger højde og bredde. Arealet af det store rektangel er f af x plus delta x gange delta x. Arealet af det skraverede område må ligge mellem disse to, så det gælder, at f af x gange delta x skal være mindre end a, eller lige med, a af x plus delta x, minus a af x skal være mindre end f af x plus delta x gange delta x. F af x skal være mindre end, eller lige med, ax plus delta x minus ax over delta x. Det skal så være mindre end f af x plus delta x. F er en kontinuert funktion. Det vil sige, at f opfylder, at f af x plus delta x går mod f af x, når delta x går mod 0. Da f af x plus delta x nærmer sig af f af x, når delta x går mod 0, må ax plus delta x minus ax over delta x følge med. Det vil sige, at ax plus delta x minus ax over delta x går mod f af x, når delta x går mod 0. Funktionen ax er således en differentiabel funktion. Og da grænseværdien af f af x kalder man store mærke x er lige med f af x. Gælder det, at store mærke x er lige med f af x, og derfor er arealfunktionen a, eller store A, stamfunktionen til f. Da store A således er en stamfunktion til lille f, gælder, at store A af x er lige med store f af x plus k. Det vil sige, at store A af A er lig med f af A plus k sættes lige 0, da A af A er 0. Det kan man så isolere således, at k er lig med
minus f af a. Det vil sige, at hele arealet er lige med a af b lige f af b minus f af a, hvor x erstattes af et b. Størrelsen f af b minus f af a kaldes det bestemte integral fra f fra a til b, eller som skrevet her, husk, at dette gælder kun, hvis f er kontinuert og f af x er større end eller lige med 0.